Jeg har nogle gange den oplevelse, at når jeg har norske gæster hernede, så får de lov at gå rundt her lidt længere, end de måske ellers ville have fået lov. Og så kan jeg nogle gange høre, sådan, at de bliver sådan helt euforiske, fordi at de kigger på skiltene, og så siger de, nej, det er derfra min familie stammer, og det er der, de er min bedstefar, min oldefar. Denne her historie, som jeg har spillet en rigtig mange gange, den hedder Den Kloge Dronning. Og det er Den Kloge Dronning, der faktisk fortæller kongen om i alt, ja, beskedenhed om, hvad retfærdighed er, så retfærdighed skal fyldes. Det er en vidunderlig historie.
Og så bruger man sådan et skab til, at det er kongeslottet, og det er soveværelse. Og hvis så er, at vi skal møde krofar sådan på vejen, så bor kronefaren hernede, og han er han taber glasset, fordi han er lidt uheldig, og han kan gå i spagat. Ja. Nå, tabte du glasset? Ja, det går nok. Ja, så han bor hernede i kronen. Der var mange mennesker, der sagde, hvorfor er du blevet så begejstret for at sidde bag en skærm med nogle dukker på hænderne? Og så efterhånden, som jeg fandt ud af det, så svarede jeg, et er, at vi har sjæl og krop, men hvis man tænker over, hvordan man fremstiller dukken, og hvilken historie dukken skal fortælle, så har man faktisk et meget større ansvar over for både børn og voksne, fordi dukken har en magi, som er meget voldsommere, end vi som personer har. Så derfor er det endnu mere vigtigt at tænke sig godt om, hvorfor man spiller med dukketeater, hvordan man gør det og hvordan de er. Så vi bør alle sammen tænke over, hvordan ser dukken ud, hvad bliver den brugt til? Ja, om vi så er teatermennesker eller vi er private mennesker. Hermed givet videre. Tidspunkt i mit liv, hvor jeg kommer hjem til Danmark efter 29 år. Jeg er lige udsendt en plade, der hedder Return to Denmark, og som jeg synes er min bedste plade nogensinde på mange punkter. Den er indspillet i Danmark med danske musikere og udsendt på dansk pladeselskab. Og så kom hjem og til at skulle prøve at genåbne mig Martre. Samtidig få det udnævnt til ridder af Dannebrog af dronningen i anledning af hendes 70-års fødselsdag, det må sige det. Jeg kan ikke forestille mig en bedre velkomst hjem.